showman Tom Trix, og jeg har underholdt som entertainer siden jeg var 10 år gammel, og jeg underholder med kaniner og duer. Og når jeg var 10 år som barnestjerne, der rejste jeg rundt og optrådte til forskellige. Og så når du står i avisen sammen med Norges Cirkuskonge. Jeg fik navnet Tom Trix af en varehuschef i Norge. Har du ikke noget kunstnernavn? Så sagde han, herefter hedder du Tom Trix. Men jeg har navnebeviset der på væggen deroppe, og det er fra 87. Altså, jeg har det godt. Jeg er vel bedst til at optræde. Man skal da gøre det, man er bedst til. Og måske jeg vil